Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 19. januar 2024, og det er faktisk første gang, jeg vlogger i 2024. Der kom jeg faktisk ikke en video ud sidste mandag, og det beklager jeg for, men nu er jeg tilbage. Så jeg har tænkt mig at vlogge i dag og i morgen, fordi at det bliver bare to rigtig hyggelige og gode dage. I dag der skal jeg i hvert fald ud og spise med mine to veninder, Katrina og Kajsa. Og så i morgen, der har jeg sådan lidt forskellige ærner. Jeg vil rigtig gerne forbi Falconer Vintage Market lige at kigge der. Så skal jeg også have lavet negle, og så til sidst, så skal jeg til fødselsdagsfest hos min veninde Emma, som holder det sammen med en af hendes andre veninder også. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage mit kamera med de her dage, og så kan I jo også komme lidt med. Min kæreste og jeg, vi valgte simpelthen at se noget film i går aftes. Vores sofa her, den er ikke særlig bred. Man kan i hvert fald ikke ligge to der, eller det er i hvert fald meget svært. Så jeg kom på den idé, at vi tog vores topmadras ind her, og så lå vi faktisk mega godt. Så det endte med, at vi bare sådan sagde til hinanden, skal vi ikke overnatte her? Så vi valgte at overnatte herinde i stuen. Men da han vågnede klokken 7, så lagde vi lige topmadrassen her ind igen. Og så sov jeg videre, og jeg sov videre lidt til lidt. I 11. Jeg tror også, jeg havde sovet lidt dårligt derinde i stuen. Jeg vågnede hele tiden og sådan, så nu er jeg i hvert fald mere end veludhvilet. Og sagen er den, at der kan komme en internetmand, fordi at vores internet driller åbenbart. Vi har fået besked fra TDC om, at internettet går ind og støjer på andre internetforbindelser. Så først havde vi nogen ude, da vi ikke var hjemme, som bare vitterligt kappede internettet. Altså gjorde sådan, så vi overhovedet ikke havde internet, og det var mega irriterende, fordi så var der bare sådan en seddel i min postkasse om, at jeg skulle ringe til min egen udbyder og alt muligt. Så det skulle jeg lige gøre. De skulle lige have åbent, de skulle lige have en mand, der var klar til at komme ud, og så gik der lige en weekend og nogle dage, og så kom der en ud, og vi levede bare uden internet, og vi kunne ikke engang se fjernsyn. Åh, vi har det så hårdt. Ej, men I forstår det, lidt irriterende. Så kom der en mand ud, og så skiftede han min router, men så fik jeg en besked dagen efter om, at den stadig stod på andres internet. Sagen er den, jeg venter på en mand, der skulle komme her mellem 12 og 16, og så vil han ringe en halv time inden. Så jeg går egentlig bare lidt rundt herhjemme. Jeg skal jo vente på, at han ringer. Så jeg skal i hvert fald lige have noget morgenmad, og så skal jeg også lige lave lidt computerarbejde. Der er lige nogle mails, jeg skal svare på, og lige lave noget forskelligt. Jeg tager lige en vitamin C serum i ansigtet. Og så vil jeg sygt gerne i fitness, og jeg vil jo bare have taget i fitness, men jeg skal jo vente på den der mand. Og jeg ved bare, at hvis jeg tager i fitness og tænker, åh, han kommer sikkert først senere, så ringer han i det, jeg lige er kommet frem. Det ved jeg bare. Så nu bliver jeg altså hjemme, indtil han er kommet, og så håber jeg, at han kommer her snart, så det ligesom er overstået, og jeg ikke behøver gå og vente på ham, så jeg kan tage i fitness. Men altså, jeg har jo faktisk en reel aftale her i aften kl. 18, så jeg vil bare gerne i fitness inden 16, fordi det er der, der er så mange mennesker. I går, der ville min kæreste og jeg lige holde lidt sådan kæreste-aften-agtigt, så han inviterede mig på ramen. Så vi prøvede at cykle op til ramen Tobiro, som jeg aldrig har spist på. Jeg ved, at Emilie, hun elsker det, det har hun i hvert fald sagt i sine vlogs. Men der var proppet, og der var sådan en venteliste af alt muligt, så vi tog på sliders i stedet for. Der har jeg heller aldrig været før, men det var meget hyggeligt. Altså lige en sindssygt god creme på. Den her, den er fra La Mer. Tada. Jeg har faktisk også ryddet op i mit garn. Så det der skal jeg lave nogle tasker ud af. Og det der, det er bare til, når jeg skal hækle nogle huer. Jeg øver mig jo i at hækle. Jeg er ikke den bedste endnu. Men jeg har faktisk fået lavet to ting, jeg er virkelig stolt af, som jeg ved, jeg kommer til at gå med. De andre, det var lidt sådan nogle flops. By the way, der er blå himmel og solskin, så det er så rart. Jeg kan lige vise mine hækleting lidt efter, men jeg er sindssygt sulten nu. Så jeg vil lige hoppe ud i køkkenet for at lave mig noget mad. Pande. Jeg følger sådan en pige på Instagram og TikTok. Hun hedder Duru. Og hun har fået sådan en helt sindssyg body transformation. Fordi hun har valgt kun at spise sådan kød, altså steaks og bøffer og sådan noget der. Og frugt og æg. Det er det, hendes diæt går ud på. Hun er blevet mega tan. Hun har fået det længste, flotteste, tykkeste hår. Og så har hun bare fået en killer body. Altså virkelig. Og jeg synes bare, det er så vildt, fordi det, hun gør, det er sådan, at hun gerne vil spise ligesom vores forfædre. Hun har altså sådan ditchet alt, hvad der hedder sådan processed food. Altså sådan, for eksempel sådan nogle her bønner, de er processed, fordi de er lavet på en eller anden fabrik. Så hun vælger bare at spise sådan noget, der er helt organisk. Det her, det er jo ikke lavet. Det er jo bare kommet ud af en høns numse? Nej. Nej. Kommer det ud af en høns tissekon? Det ved jeg ikke. De lægger i hvert fald et æg. Det er jo sådan helt organic
fra naturen. Så det er det, hun har valgt, og jeg synes faktisk, det er virkelig inspirerende. Og hendes transformation er så sindssygt, at der er rigtig mange, der siger, at det, hun har gjort, det er sådan, oh, it's cap, og it's fake, og sådan noget der. Men jeg tror sgu på hende, og det ser virkelig sejt ud, og det giver også god mening. Hun har meget det der med, vi mennesker, vi skal spise det, vi er sådan lavet til at spise. Og det er jo bare, du ved, kød, frugt, alt sådan noget der fra naturen, som vores forfædre vildt har spist, fordi at der var jo ikke andet. Der var ikke fabrikker og alt muligt engang. Hun siger så også, at grøntsager er poisoned, altså at det sådan er gift og sådan noget, det skal man ikke spise. Men det er også fordi i USA, der har de lidt flere af sådan sindssyge madvarer, hvor man tænker, at det her, det vil aldrig gå i Danmark, så ja, hun bor derhenne, så det kan godt være, at det er sådan, for eksempel økologiske grøntsager, det burde der jo ikke være noget omkring, det kan man jo sagtens spise. Jeg tror mere, det er fordi, at i USA bruger de ret meget det der sprøjtegift og sådan noget, og det er derfor, at hun siger, at det er poisoned. Men jeg synes faktisk, det er meget interessant, men det kunne faktisk være meget sjovt at prøve lidt sådan en challenge, hvor at man spise på den der måde, altså så man spiste kød og frugt og æg, og så hvad der skete. Altså for eksempel, hvis man gjorde det i en uge, eller for eksempel en måned, og så se sådan, hvad er det der, hvad sker der? Sådan, hvad føler jeg? Får jeg mere energi? Altså går min urin hud væk? Bliver jeg mere sådan frisk og vågen? Og sådan, altså jeg gad bare godt sådan prøve det på egen krop. Man kan jo altid læse, at folk de er sådan der, det er ikke sandt, og det er falsk, og sådan noget der. Men der er altså også rigtig mange, der har gjort det samme som hende. Er det lidt for vildt med en måned? Skulle vi bare prøve en uge? Jamen, det er også lidt sjovt, man kan virkelig se resultater på en måned, tror jeg. I vil i hvert fald gerne lige skrive noget i kommentaren, hvis det er noget, I kunne tænke at se. Så er det breakfast. Jeg sidder lige og laver lidt på min computer, og internetmanden har lige ringet og sagt, at han er her om et kvarter til en halv time. Så det passer perfekt. Min kæreste er faktisk også lige kommet hjem. Han er herinde. Jeg vidste ikke, han ville komme hjem. Nå ja, og by the way, vi er stadig de her for nytår. Ja, det snakker vi ikke om. Hey. Hey, det blev en kort dag herfra. Ja. Er du fri? Nej, computerarbejde. Status er, at jeg sidder foran computeren stadigvæk. Klokken er blevet 2:15. Det sner helt vildt meget, blevet sådan helt mørkt udenfor nu, og internetmanden er her stadig. Men jeg sidder nu og laver mega nederen bogføringsarbejde. Og som vi lige snakkede om, fordi min kæreste... Min kæreste er jo også selvstændig, og vi sad lige og snakkede om, det er bare noget, at det er nederen ved at være selvstændig. Det er fordi, jeg kom til at betale for noget, jeg ikke skulle have betalt for månedligt i min virksomhed, og det er bare irriterende penge. Nu må vi sætte suge med søde. Så nu skal vi snart have noget frokost, det glæder jeg mig til. Hello Fresh eller frokostmad? Nå, Hello Fresh. Vi kan lave Hello Fresh. Hello Fresh. Okay. Nå, status det er, at klokken nu er blevet 15, og internetmanden han er gået. Vi har ikke internet i lang tid. Vi ved ikke, hvor lang tid. Måske op til en uge. Men det er noget med nogle kabler, der er gået i stykker i en uge. Et eller andet underligt. Så de skal fikses. Jeg ville jo sygt gerne i fitness i dag, men jeg tror, det bliver lidt for presset, fordi jeg har bare ikke lyst til at tage op i fitnessen omkring 16-18, fordi at det er bare der, der er sindssygt mange mennesker. Og så ved jeg bare, at jeg ikke får en god træning. Så nu kan jeg bare lige slappe af. Det var faktisk også meget rart. Det var faktisk lige, hvad jeg havde brug for. Lige at være sådan, inden jeg skal ud og spise. Så min kæreste er jo også hjemme, hvilket er mega hyggeligt, så jeg tænker, at vi skal lave noget frokost. Det bliver en lidt sen frokost. Jeg skal jo spise om 3 timer allerede. Nå, jeg overvejer altså ikke lige stå og konkurrere det helt store måltid, så nu bliver det altså bare lige til rugbrødsmadder. Min kæreste har i hvert fald lige bestilt 2 ostemadder, så det må jeg da lige få lavet til ham. Hvad skal jeg så have? Vi har altså det mest kedelige køleskab lige nu. Det er ikke fordi, man kan lave nogle sammensættende retter. Hvor skal jeg lave hvad? Jeg kan lave en grilled cheese. Min mor lavede faktisk det her mega luksusbrød, vi har fået med hjem. Vi var henne og spise hos dem. Man dinner. Og så tror jeg faktisk bare lige, at jeg vil tage mig en portion havregryn. Jeg er nemlig ikke sådan mega sulten, og jeg vil gerne være sulten, når vi skal spise om 3 timer, fordi at vi skal spise et lækkert sted. Havregryn midter jo faktisk også ret meget. Men det er bare lige det, jeg har lyst til lige nu. Og så kan jeg starte på en hæklet hue. Min kæreste plejer at blande sin havregryn med det her cacao crispy. Skjold, må jeg prøve din cacao crisp? Ja. Yeah. Der må jeg være lille til, hvor man så mærkeligt. Der var nogle ting, jeg synes var mega pinligt. Jeg synes, det var pinligt at sige, at man spiste Jeg synes, det var pinligt at sige, at man spiste havregryn til morgenmad. Det synes jeg var mega pinligt. Og så synes jeg, at vinterjakker, det var så pinligt at gå rundt med vinterjakker. Så jeg ville hellere gå rundt og fryse og gå rundt i en lille forårsjakke om vinteren, end jeg ville tage en vinterjakke på, fordi det var bare mega pinligt. Hvor var man mærkelig. Nu skal jeg bare have det varmt, så jeg skulle lige glemme, hvordan jeg ser ud. Men jeg synes også alligevel, man ser stillet ud med en stor vinterjakke og en hue og sådan. Det kan man jo godt gøre stillet. Jeg har lige været ude og hente 4 pakker, fordi jeg har købt 4 ting.
fire ting. Tada! To af tingene, dem har jeg købt over Trendsales. Så det første, jeg har købt, det er den her hue. Den ser i hvert fald sådan her ud. Normal basic hue. Men jeg synes bare, at den så lidt stilet ud. Så har jeg også købt en top fra Gimadue. Nå, men ej, jeg har haft liket den her så længe. Og så var jeg bare sådan, ej okay, jeg skal faktisk eje den. Det er den her top. Ej, hvor den pæn. Prøv lige at overveje den. Og jeg har den i en størrelse small. Så nice. Så har jeg købt sådan en Bark DNA. Creme. Det er fordi, jeg har set den på TikTok, og Katrine hun reklamerede for dem her i sin sidste video, hvor hun havde en rabatkode. Så den var jeg lige ind at bruge. Og det er denne her. Så den skulle ligesom fjerne al rødmen og mørke render og sådan noget. Den glæder mig til at prøve. Og så har jeg købt nogle bukser fra Carhartt. Og jeg købte dem på et sted, der hedder Butlerloftet. Og det er fordi, jeg har nogle hvide Carhartt bukser i modellen W. Brandon. Jeg tænker også, det er dem, jeg skal have på i aften faktisk. Så jeg var inde og se, at de også findes i sådan mørkeblå. Og så jeg ville gerne købe dem, så jeg bestilte en i det, og så jeg også lige nogle andre bukser, som jeg tænkte, okay, dem kan jeg godt lige bestille hjem. Men så fik jeg en mail om, at de der Carhartt bukser, som egentlig var grunden til, at jeg lagde ordren, de var sådan en lagerfejl, så de havde den ikke. Så nu har jeg altså kun fået det der ene på bukser, som faktisk ikke var dem, jeg kom for. De ser i hvert fald sådan her ud. De er sådan lyseblå. Så har de det her logo og lidt sådan cargo details. Jeg kan lige prøve dem faktisk. Jeg dør af grin. Hvad er det her? Ej, wow, de skal sendes tilbage. Jeg kan ikke engang få dem på. Jeg har altså taget dem i 27, og jeg har også nogle andre bukser i 27, som er mega baggy i det, så jeg tænkte, det var den størrelse, jeg godt kunne bruge. Jeg ved ikke, om en anden model af størrelserne er helt anderledes end den bukser, jeg har. Hvad foregår der? Okay, jeg har to ting, jeg lige skal vise jer. Det første, det er den her taske, som jeg har lavet. Mega sej, synes jeg selv. Jeg glæder mig til sådan at gå lidt mere med den. Jeg har ikke nogen opskrift eller noget. Jeg fulgte bare en tutorial her på YouTube, og så lærte jeg også at hækle ternet. Hvilket får mig til at vise den her, fordi den lavede jeg her i forgårs. Det er også en ternet hue slash beanie. Og jeg synes, den er så sej. Altså, tænk, at jeg kan det her. Jeg startede bare med ikke at kunne finde ud af det. Tada! Klokken den er også blevet 17 nu, og jeg skal ud og spise min time, så jeg vil egentlig bare begynde at gøre mig klar. Ej, den er sgu da røvflot, den her. Wow! Det er et pænt køb. Prøv at se den. So beautiful. Ej, den skal jeg have med til Thailand. Jeg har lige sat mit hår op med gel, men jeg har ikke gjort det færdigt nu, fordi jeg har lagt mærke til, at jeg synes, det er meget nemmere at arbejde med det, når gelen sådan har sat sig. Altså når det er sådan tørret ind, og det ikke er helt vådt. Så det er lille lifehack til jer, der måske også synes, det er lidt svært, det der med at lave en sleek bun med vådt gel. Så jeg vil egentlig bare lige få lagt en make-up, få taget smykker på, lige ordnet mit hår, og så skal vi ud af døren. Så jeg opdaterer lige, når jeg er klar, fordi det her skal lige gå lidt stærkt. I'm done. Outfit on, top on, makeup on fleek. Så jeg lige været ude og lave mit hår. Prøv lige at overveje. Jeg føler godt, man kan se, at jeg sådan er begyndt at træne overkrop. Det ser sgu da mega flot ud. Nå, men nu skal jeg egentlig bare i tøjet. Jeg tænker, at jeg tager den her taske med. Og så tænker jeg, at jeg hopper i nogle cowboystøvler. Så her kan I lige se mit fulde outfit. Bukser fra Carhartt. Så har jeg de her støvler på fra Jodis. Den her taske, den er vintage. Og så min nye top fra Gimaguas. Jeg skal være der om 10 minutter. Så det passer perfekt. Og jeg tænker bare, at jeg går derhen. Så jeg glæder mig til at se Katrina og Kajsa. Vi skal nok få en rigtig hyggelig aften. Værnedomsvej, og her sidder de smukke damer, Kajsa og Myrna. Og vi matcher i dag. Prøv lige at se outfitet. Så for mig, der er sådan sommer. Så var det lige en badeflagt vibe. Oh my god. Jeg ville bare gerne ud af luften, og så var jeg sådan, okay, nu gør jeg det bare. Fuck om det er vinter og fucking koldt. Nu skal I se, hvor vi sidder. Vi sidder på sådan en kæmpe rundt bord, vi har fået. Det er så cute. Jeg lige bestilte noget vin. Spiller ned i panden. Så er vi i gang. Ej, den smager sygt godt. Wow, den er god. Så har vi fået vores forret, og jeg har bestilt en tartar. Prøv lige at se, hvad luksus skal se ud. Det har jeg også. Hvad var det nu? Det er octopus carpaccio. Hvad hedder det på dansk? Blæksprutte. Blæksprutte. Okay, men så tager den blæksprutte. Hvad hedder det på dansk? Det ser sjovt ud. Sådan er det. Jeg har aldrig smagt det før. Skal vi lave en skål? Ja. Skål, ladies. Var det ja, meget. Nu har vi fået hovedretten, som er en lækker cacio og peppe. Ej, hvor ser det godt ud. Vi har været meget enige her omkring bordet. Hvad den skulle have alle sammen på, så det har vi fået. Det er meget godt. Jeg føler, man kan smage det hjemmelavede pasta. Har I egentlig set de dyre piger?
Nå, nu har vi været på Italotaj, og det er virkelig recommendation herfra. Kæmpe anbefaling. Det smagte virkelig godt. Kunne I lide det? Ja, den var god. Nu er vi på vej hen til Pio Vinbar, fordi vi skal lige hen og have lidt vin, lidt øl, lidt cocktails, et eller andet hyggeligt. Og, Girls night out. Girls night out. Jeg skal være fuld i dag. Skal du? Ja. Det skal jeg altså, fordi jeg afleverede eksamen i forgårs klokken 5 om morgenen. Gud ja, det er venner. Jeg havde siddet op til klokken 5. Og jeg kunne ikke se ud af mine øjne, da jeg afleverede til sidst. Jeg trykkede på den afleverer knap 10 gange, og jeg var sådan, jeg kan ikke se noget. Jeg var så træt. Jeg ved lige, hvordan du har siddet. Fuldstændig. Så nu skal jeg altså fuck, der fejre. Der er mange, der sidder fucking mange uden for os. Ej, jeg slukker her. Så mange mennesker her. Tak, du fik noget to i dit første tale. Vi skal lige holde øje. Det er altid en krig at få plads herinde. Det er det bedste. Så, status er, at vi er på vores anden øl. Jeg håber, at vi har nogen, som har smagt. Altså, en rigtig pige øl, hvis man skal sige det sådan. En af Louises kærestes venner har lige taget et billede af os. Det var så sødt. Det sætter vi ind her. Det var mega cute. Ja, meget. Louise har lige sat håndbold på, som hun vil sidde og se. Det er fordi Danmark spiller mod Sverige, og jeg kunne ikke rigtig se det derhjemme, fordi jeg sidder på pige. Danmark mod Sverige. Er vi virkelig de typer, der sidder og ser håndbold live på Vibar? Jeg føler mig som en dreng. Jeg skulle bare lige... Hallo. Jeg skulle bare lige bare lige se, hvem stod. Love you, Italotaj. Og lige nu sidder vi jo som sagt på Pio, og jeg er lige blevet op for en TV2 live her. Fører en. Ej, den er spændende, fordi den er... Så skal du have den anden. Du skal hejse af mig to. Skål til mål. Vi er hurtigt drikkerne. Kajsa, hun er langsom i dag. Jeg er en chatter. Ja, Kajsa er en chatter. Jeg er også en chatter. Lars var løs. Sluger mig i dag. Det er fordi, jeg skal være fuld i dag. Slugeren. Balleren og slugeren. Ej, du må ikke kalde for slugeren. Det er for meget. Så bliver jeg mobbet. Okay, balleren og balleren. Fordi et, hun baller altid. Hvorfor vil du sige det? Jeg er sådan professionel drinker. Du må lige klippe det samme, så vi ikke lyder fucking kikset. I så fald. Skål. Skål. Og dig, Kajsa, med det toppe glas. Må jeg bare lige afslutte denne samtale med, man har kun det sjov, man selv laver. Så er de vise ord, og det er sejt fucking sødt at være det for jer. Og så får I ikke mere. Ja. Vi skal se, hvordan det går med håndboldkampen. Det er en spændende kamp her. Kan I godt huske, at jeg i morges blev i tvivl om, om ægget kom ud af høns numse eller tissekone? Numse? Nej. Nej. Kommer det ud af en høns tissekone? Det ved jeg ikke. Nu søger Katrine Maria, fordi hun har også undret sig over det. Det er en den mærkeligste søgning, jeg har lavet i hele mit liv. Hvilket hul kommer hønens æg ud af? Godt, vi søger. 3, 2, 1. Ægget ryger videre gennem. Nej, vent lige. Der er noget galt. Men nej, vi prøver lige at lave en ny søgning. Hvor kommer hønens æg ud af? Blomsterfaget æg? Okay, vi starter forfra. Endet samt fremfald. Vi laver en ny søgning. Hvor kommer ægget ud fra? Søg det. Af hønen der. Hvad hedder hønens numse? Det hedder en gat. Okay. Så det vil sige, at det må være numsen. Jeg føler numsen. Det er sgu da rigtigt. Det er derfor, der nogle gange er sådan lidt hønselur på æggene. Ej, har du fået det? Ja, det har du også prøvet. Nej. Jo, at man åbnet bakke æg. At man har åbnet bakke æg, og så har der været lidt rum på. Trust. Det har alle prøvet. Kun et lille fjer. Nej, der er også nogle gange lidt rum. Okay, næste gang du åbner en bakke æg, ikke? Ægget kommer ud af hønens numse. Hvad kan du sige? Tiskunde, der ser bolle. Tis og høner. Og du stiller mig så mange spørgsmål i dag. Nej, hvad er det? Kort. Hvad er det? Bare fast. Nej! Urinboks!
næste dag. Klokken den er 2:30. Jeg har bare ligget med tømmermænd i dag, og det er faktisk ret sygt. Jeg kastede op i morges. Hvad fuck? Jeg seriøst drukket 2 glas vin, 4 glas øl. Og 2 af de der vodka Red Bulls nogen. Hvad skal der ske? Det er godt nok lidt vildt. Men jeg er kommet på toppen igen, for jeg har fået såret, jeg har fået mad, og jeg har fået et bad. Derudover så vågnede jeg også til den her besked, at loppemarkedet var aflyst i dag, som jeg jo gerne ville hen til. Jeg ved så heller ikke, om jeg havde været i stand til at kunne tage derhen, men mega nederen. Så der kommer jeg i hvert fald ikke hen. Jeg skal faktisk have lavet negle her om en time, og jeg overvejer at gå derhen. For også sådan lige at gå lidt skridt og få noget frisk luft og sådan noget, det tror jeg faktisk ville være rigtig rart. Det tror jeg, det tager mig 20 minutter at tage derhen, så det er i hvert fald det, jeg skal. Og så skal jeg jo til Emmas fødselsdag senere. Jeg ved ikke, om jeg bare kører den ædru. Jeg kan så ikke overskue at skulle have det dårligt igen i morgen. Så er det blevet tid til, at jeg skal ud af døren. Jeg har lige taget min nye hue på. Nå, men jeg vil egentlig bare smutte hen, så jeg kan få lavet mig nogle flotte negle. Fra at have fået lavet negle, og de er simpelthen blevet så flotte. Det er bare sådan nogle helt klassiske røde nogen. Nu var nails. Prosit. Jeg gik lige forbi en blomsterhandel, og så tænkte jeg, at det var oplagt lige at købe nogle blomster til Emma. Det er jo hendes fødselsdag, jeg er inviteret til, så dem her købte jeg også lige på vejen. De er så flotte. Jeg synes virkelig, det er en flot buket, det her. Og så købte jeg også noget Summerbird chokolade. Klokken er blevet ret mange. Den er 18. Ej, jeg når ikke at være der til tiden, hvis jeg skal lave mad. Spise, gør mig klar. Det når jeg jo ikke. Ja, min kæreste, han var så sød, at han lige tog madchancen, så nu kan jeg godt nå det hele. Jeg har i hvert fald lige krøllet mit hår lidt, og så har jeg taget den her sindssygt flotte top på, altså overvej den lige. Jeg har modtaget den fra et sted, der hedder Månebarn Studio. Den er så flot. Prøv at se ryggen. Så jeg skal egentlig bare lige lægge en makeup. I går så blev den sådan meget koralfarvet. Og i dag, fordi jeg har sort outfit på, så tænker jeg, at jeg vil gøre den lidt mere bronzy og dark. Jeg skal være hos Emma om en time. Det blev faktisk mega hyggeligt. Og tænk, at jeg fik det godt igen. Jeg vågnede med de sygeste tømmermænd. Tænk, at jeg kastede op. Så var ud på toilettet. Og jeg er helt fresh med min nye negle. Kan jeg høre, at kyllingen er ved at blive stegt ud i køkkenet, så det er også lækkert. Luminous Silk Foundation. Nu har jeg lige fået lagt min makeup. Jeg kan ikke gjort mig klar. Og min kæreste har lige råbt, at der er mad. Så det passer faktisk også perfekt, at jeg kan nå det hele nu. Tzatziki. Ej, hvor lækkert. Det glæder mig til at smage. Så, nu er jeg på vej ned i min taxa, som skal køre mig hjem til Emma. Jeg har lige hendes flotte blomsterbuket med. Så fint, tak. Det var så fedt. Wow. Birthday kid. 23 år. Det siger vi ikke til nu. Nå, men jeg er i hvert fald kommet hjem til Emma nu. Og der er også en masse, jeg ikke kender. Men det bliver helt fedt. Så kan man se sig selv. Ej, hvor er det smart. Du vil lige vise mig den ring til sted. Ja, kom. Hello. Så, okay. Vi har den her Cosmopolitan. Det er sådan det her, i blandt her, Espresso Martini. Rainbow. Den er udsat. Den er simpelthen udsat. Der er alt for mange, der vil have den. Så har vi Amaretto Sour. Den er god. Klart favorit. Giv en idé. Det drejer os.